Har du nogensinde drømt om at suse op og ned af ryggen på et kæmpemæssigt dinosaurskelet? Måske ikke, men det får du i hvert fald chancen for til næste år, når vi åbner op for den største af vores tre nyheder, nemlig Spinosaurus. Og byggepladsen til den, den ligger lige bagved her, så kom med ind, så kigger vi lige på det. Det kommer til at blive rutsjebane nummer 9 i Djurs Sommerland, men det bliver ikke en helt klassisk rutsjebane, ligesom eksempelvis Piraten, eller Juvelen, eller T-Rex Family Coaster, som ligger lige heromme bagved. Det bliver Danmarks første og eneste disco coaster. Og det hedder altså ikke en disco coaster, fordi man hører høj discomusik, imens man prøver forlystelsen. Men det refererer til den kæmpe store disk, som man sidder på, imens man prøver den. Man kommer til at sidde, så man kigger ud af mod Dinosaurland, og så kommer den til at dreje rundt, kører frem og tilbage og op og ned med 70 km i timen. Selve banen den kommer til at ligge lige heromme, og til jer, der kender Djurs Sommerland, så kan I godt se, at det er det gamle Afrikaland. Banen den kommer til at være 92 meter lang og 20 meter høj. Nu er vi kommet helt op på toppen af et af tårnene her på dinosaurlegepladsen. Og der er altså en perfekt udsigt ud over her, hvor Spinosaurus den kommer til at ligge. Og det bliver en meget karakteristisk forlystelse, må man sige. Den kommer ikke til at ligne alle andre. Den bliver udformet som et kæmpe stort dinosaurskelet. Særligt hovedet, der kommer til at være i enden af forlystelsen, bliver meget specielt. Og oppe i jorden, der kommer der til at stikke store dinosaurknogler op langs rutsjebanens skinner. Det er den europæiske virksomhed Samperla, som har leveret forlystelsen her til Djurs Sommerland. Og det er altså en virksomhed, der lige siden 1966 har leveret forlystelser rundt til hele verden. I glæder til at prøve Spinosaurus, samt Motorbike Derby og Fossilvaskeren, når vi åbner den 29. april 2023. Indtil da, så kan I subscribe til vores YouTube-kanal og se meget mere behind the scenes her fra Dinosaurland.